Goddag, YouTube. Jeg sidder bare og filmer lidt på en plade. Ja, det er sådan det, jeg laver. Og fordi vi ikke er forestillet på alle de der andre mærkelige døre. Det er simpelthen fordi de er lukket. Ellers har vi nok blevet bandet på en. Men nu vil vi købe en tv-serie, når vi engang finder en hjemmeside. Og hvis I kender en, så send en link. Send et eller andet til os om den, så kigger jeg på den, om jeg har været derinde engang. Det kan det en uge siden, så havde jeg ingenting nu. Men det har man ikke tænkt ting ud, det har vi problemet. Så vi tænker, vi lader den udløbe, og så prøver vi at se, hvad der vil ske. Så. Yeah. Det var sådan det, jeg ville egentlig. Det vidste jeg engang, det der var der ikke sejt. Yeah. Yeah. Vi se, har jeg nogle penge til lige 200? Ja. Nej. Det var sådan det. Kan vi sige, vi ses en anden dag? Jo, det gør vi helt sikkert. Ses. Nada.